brainstorm. Og så tænker jeg på tirsdag, hvis jeg har en god weekend, så prøver jeg lige at lave noget birydel af den her. Ikke eller det Christian han er gang i, fordi det var godt nok smager lækkert, det han er gang i. Af sin bror Lords Mercedes. Altså det var sukker for hende. Og sådan her, lapper det i sig, ikke? Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Det forstår jeg ikke helt. Ja, det skal jeg nok heller ikke forstå. Sådan er. Godmorgen, og velkommen til bussen. Den nye bus, den nye gamle bus, må man nok hellere sige. For der er fandme ikke meget nyt over det her. Ej, den må så ikke se så mange slidmærker. Det undrer mig lidt, at der ikke er nogen slidmærker over i den karm der. Fordi det var der satanede med godt nok. Læg nøglen hvorhen? Læg nøglen hvad? Kom. Der står, jeg skal lægge nøglen et bestemt sted. Hvor skal jeg lægge nøglen anden? Markere et sted, se bogen. Skal det være den der så? Er det den? Læg nøglen det markerede sted. Der er jo ikke nogen steder, der er markeret. Læg den. Og hvis den endelig skal... Er det der? Nøglen er ikke identificeret. Nej, det kan jeg sgu da godt forstå. Jamen, jeg er da så glad for, at jeg nåede at komme afsted i god tid. Nu har jeg brugt al den tid, jeg skulle have... For helvede, mand. Ja. Gert, han er så glad for mig lige i øjeblikket. Godmorgen, kære Brian her. Det markerede sted til at lægge nøglen. For at starte lortet. Hvor fuck er det henne? Det ligger, når du tager knappen til at åbne og lukke skydedøren med. Skal den ligge ovenpå den? Nej. Ja? Så kører du hånden nedad. Ja? Der er sådan et hul længere nede. Lige nede under der. Der er både en cigarstik, og så er det længere nede et hul ind. Og nøglen ikke kan stikke ind. Der. Okay. Ja, det var sgu da mærkeligt sted. Ja, okay, godt. Ja, men den behøver ikke at lægge. Den skal bare være. Den måske lægge i en af kopholder et eller andet sted. Okay. Det var da et mærkeligt sted at se den nøgle. Ja. Jeg har aldrig lægget den, fordi den er slidt, den der hul der. Det er sgu sådan en tap til at holde nøglen. Ja, okay. Jamen, det synes jeg bare var mærkeligt. Men okay, godt. Super. Ja. Tak for at give... Jamen, det gør jeg også. Det har jeg gjort. Ellers så har jeg lagt den i min lomme. Det kommer så helt naturligt. Godt. Tusind tak for at give... Jeg vil videre. Jeg er bagefter nu, på grund af, at jeg ikke kunne finde ud af det her pisse her. Tusind tak for... Okay, morgen. Sådan noget der irriterer mig simpelthen bare. Hvorfor helvede kører til... Mercedes, det er altså ikke smart. Det var jeg kraftedme ikke. Jeg skal jo nærmest ned og kravle på gulvet for at finde det hul der, mand. Altså, hvorfor placerer man ikke lidt højere op, så det er til at se? Altså, måske her ved siden af, altså. Lort, mand. Så al den tid, jeg var i overskud, den er lige forsvundet. Ud af døren. Farvel med dig. Jeg var 6 minutter foran. Det er mig. Helvede lort, mand. Sådan noget, det irriterer mig bare. Hvorfor skal det være svært at starte sit bus om morgenen? Hvorfor? God, det er helvede, fuck! Og så skifter gear. Altså, der er ingen grund til at køre så højt i omdrejninger, mand. Der var en. Hvad fanden var du hed? Du spurgte mig om noget angående... En skitse. Hvordan jeg skifter gear. Og jeg har sådan lidt... Et eller andet sted, så føler jeg lidt, du tager tis på mig. Men samtidig, så har jeg også sådan en mystisk tankegang inde i mit hoved, der siger, hvis jeg har lyst til at vide det, så skal jeg nødt til det. Jeg kan ikke tegne den skitse, men som regel så skifter man gear ved at træde koblingen ned, og så flytter man gearstangen. Ikke? Det er som regel sådan, man skifter gear. Og så skifter jeg gerne efter omdrejninger. Og det gør jeg gerne ved steder omkring 1800 omdrejninger. Og det er ikke benzin, det er diesel. Diesel, den er noget pebert i pris. Så derfor så er det en rigtig, rigtig god idé at gøre, hvad man kan for at lave besparelser i det område. Vi har jo været på et, faktisk helt seriøst, ikke? Så har vi været på et teknisk kursus i at lære at køre økonomisk. Du tror det løgn, men det har vi. Og det vil sige sig, at du... der var det jo fordi, det var gearkasse. Nu er jeg ikke på en gearkasse, nu er jeg på automatgear. Og har ikke så meget bestemmelse over gearen længere. Men normalt så bruger jeg meget fjerde gear og motorbremser meget. Fordi det er en diesel, så kan den sejtrække. Og det vil så sige sig, at det kan du høre i hele karosseriet, at den... Det lyder som om, den er ved at falde fra hinanden, og den ryster skruerne ud og sådan noget. Men hvis du kører der med gearskift omkring de 1800 omdrejninger, så kan du høre det uden problemer. Og så ruller jeg en del, faktisk. Så snart der er en bakke, så slipper jeg lige lidt på speederen. Altså ikke opad, men nedad.
Og hvis jeg ikke slipper helt speederen. Og når du kommer op over en bakketop, jamen alle de her ting her er faktisk noget, jeg har lært i det der kursus der. Når du kommer til en bakketop, sådan en lastbil for eksempel, den ligger lige før den rammer toppen, så slipper den speederen, hvis det er en god erhvervschauffør. Så slipper den speederen, fordi så ruller den op over, og så kommer den op på den anden side, og så ruller den nedad igen. Og det gør jo så, at han sparer i stedet for lastbiler og busser. Det er sådan noget med, er det per kilometer eller sådan et eller andet. Jamen det er helt åndssvagt. 3 liter. 3 liter per kilometer. Ej, du skal fandme ikke varme op herinde, mand. Er du sindssyg? Så er det svært ved at få lorten ned. Jeg kan høre radiatoren, den arbejder der om den. Til 20 grader, du kan da glemme det, så er det sgu da svært ved at varme køle lortet ned, mand. Når jeg ikke engang har aircondition i, er du sindssyg, mand. You fuck! De kører jo ikke særlig langt literen. Altså, er det 3 km? 1 liter. Noget af den stil, tror jeg. Så når den ligger der og bruger rigtig meget motorkraft, så er den nede på 1,5 liter. Eller 1,5 km per liter eller sådan. Et eller andet helt åndssvagt, ikke? Og så i det, han slipper, så ruller han jo sådan set. Så altså, og det er en lidenskab, det er en videnskab. Jeg brænder faktisk rigtig meget for det slags med at lave besparelse i brændstof. Og lige i øjeblikket, der har jeg sådan en forbistret ting med mig selv her om, at jeg gerne vil køre så langt som overhovedet muligt på den her bus her, for ligesom at bevise, at det er mega sej, man. Vi ses. Jeg kører ned og henter skolebørn, og så ses vi senere. Morgen så længe. Der er simpelthen dimissionsdag i dag, eller hvad fanden er det hedder, der hvor de kaster med karamel de store. Det er sadens. Hail Caesar! Jeg har fået samlet skolebørnene op, og jeg har fået læst skolebørnene af, og mig og bussen her, vi slåsser. For den vil meget gerne højt op i omdrejninger. Jeg vil meget gerne lave de omdrejninger. Og jeg kan ikke bestemme mere end højst nødvendigt. Jeg kan sidde og trykke løs, og det er den pæse lige glad med. Men pointen er, at kører jeg efter den, som den har sat, så ligger jeg på et gennemsnit på 10,2. Der lå den også i går, da der er andre, der har kørt i den, og dengang jeg startede den op og kørte i den osv. Nu ligger den så på 10,3, så det vil sige, at nu bruger jeg mere brændstof. Det er sjovt nok, fordi her på min morgentur, der gik jeg i panik, fordi jeg så, den blev ved med at gå nedad. Og så var jeg kommet i tanke om til mig selv. Jo lavere den er, Brian, jo bedre er han. Nå ja. Gud, ja, det er det også. Yay! Så lad os lige få den nedad. Men det kommer jeg så først i tanke om, da halvdelen af turen den er over. Og så ligesom om, så det jeg har tabt, det kan jeg ikke hente. 51 km blev kørt. 1 time og 15 minutter er blevet, 16 minutter er blevet brugt på det. Den siger et eller andet med 40 km. Jeg ved ikke, om det er, hvad jeg har tilbage i tanken, eller hvad det er for noget. Det har jeg ikke lige helt fået luret endnu. Så det arbejder jeg stadigvæk på. Så hvis jeg kun har 40 km tilbage, så er jeg ikke særlig begejstret. Men den vil gerne ligge højt op i omdrejninger for at skifte gear. Og jeg kan huske, at den anden bus, det kan da godt være, at jeg presser den til det. Men jeg vil hellere ligge lavere i omdrejninger, end jeg vil ligge højt i omdrejninger. For højt i omdrejninger, det koster brændstof. Og så det der, apropos det der brændstof der med, hvordan man kan spare på det. Lad være med at accelerere for hurtigt. Lad være med at træde for meget på speederen. Det er faktisk det grove træk. Og så lad være med at stå og øsel med det, når du har pistolen i hånden og skal putte den ind i. Så lad være med det er ikke springvand. Brian, det er syg humor, du har. Ja, jeg ved godt. My humor is always syg. It's sickness. It's sickness. Der var en sang. Sickness. Er det ikke sådan? Det ved jeg ikke. Nu har vi en lastbil foran os. Det kan bussen bag, eller bilen bag ved os ikke se, men der er en lastbil, der forsøger at komme ind på en bitte grusvej. Skal vi se, skal han rette det op? Han gjorde det sgu i første hug, du. Han gjorde det i første hug, du. Jeg ved ikke lige, jeg er på vej over efter en pensionist. Jeg har sat mine børn op og har også sat mine børn af. Normalt, så her, så er vi på vej op ad en bakke. Ved anden sidste refleks plejer jeg at slippe speederen og være i fjerde gear. Så rammer jeg byen med liter. Og så ned i fjerde, så plejer jeg at ramme byen med 50 km i timen. Det kan jeg så se, den er noget effektivere i motorbremsen, den her. Men så er jeg fri for at træde på bremsen. Og træde på bremsen, det koster dig også brændstof, for du skal accelerere igen på et eller andet tidspunkt. Det gælder om at tænke sig om, når man kører. Hvor kan jeg spare? Hvor kan jeg rulle? Hvor kan jeg lade være med at træde på speederen? Hvor kan jeg bruge min motorbremse i gear? Altså, det hele virker på det. På din brændstoføkonomi. Så jo bedre du er til det, jo nemmere bliver det for dig. Eller jo billigere bliver det for dig, tænker jeg. Jeg er på vej over efter min pensionister. Jeg er lidt spændt på at se, hvor mig. Og det her, det er ikke brændstof eller benzin. Brændstof er for alt, ikke? Olie og diesel og benzin og flybrændstof. For flybrændstof er nemlig også en særlig type brændstof. Og det mener jeg også Formel 1-bilerne, de kører på. De kører så på flybrændstof, og det er ret brandfarligt. Jeg ved så ikke, om de har ændret på det sidenhen. Men jo lavere du kan køre i omdrejning, jo bedre er det.
Også selvom din motor siger, og hele karosseriet det siger. Det var som regel der, hvor jeg havde svært ved at sige noget, så der dæmpede jeg min stemme, eller lad være med at sige noget til jer. Fordi den rummede simpelthen så meget, at I vil ikke kunne høre, hvad jeg siger. For det går lige i mikrofonen. Yes, vi snakkes ved. Det batteri, jeg har der i, det går ned på 51%. Nu startede det. Jeg kunne lave hvad? To optagelser. Ej, dog på 10-11 minutter. Ej, så er det nok ikke helt ved siden af. Denne her, den går ned af. Jeg er nede på 9,6 lige nu. Per 100 km. Altså 9,6 liter per 100 km. Så det går den rigtige vej. Det bliver jeg jo glad ved sådan noget. Så viser det så bare det, at jeg gør det rigtigt. Haha, det kan jeg godt lide. Det er fedt. That is cool, man. Men man skal godt nok køre ekstremt langsomt. Det er hele rødden. Altså, folk bliver jo hissige over hele rødden og alt muligt, fordi man kører sådan, som man kører. Og så skal man passe på med at holde for meget i tomgang. Men jeg tror jeg er nødt til at køre over og tanke, bare for at have lidt ro i mit tarmsystem, skulle jeg til at sige. Nu er den oppe på 9,6. Jeg lige holdt i tomgang, og så min acceleration her, den er lidt aggressiv, kan jeg godt se. Det er helt åndssvagt, mand. Hvis jeg lader den her bestemme, så får jeg morfar kørsel, der sparker R-Ø-V. Altså morfar, han kan slet ikke følge med i at køre langsomt. Det er helt åndssvagt. Det er psykotisk åndssvagt. Jeg har glemt at trykke ny tur, og jeg har ikke nogen mobilholder, så det her det er jeg bare rigtig glad for at sidde og flash til jer, ikke også? Fordi så har vi jo simpelthen lige den der kontroverse med hov, det må du ikke. Nej, det er jeg sgu da godt klar over, men jeg skal have en mobilholder. Det har der tydeligvis ikke været installeret, for ellers havde man valgt at tage den med. Hvilket jeg synes er lidt fjollet og underligt et eller andet sted. Hvad har vi her? Vi har den der og den der. Yes, godt. Det var mine pensionister. Ud til højre med den. Så står der kører til hjemzone. Ja, så gerne. Og så sikrer jeg mig lige, at det er det, de gerne vil have mig til. Yes, godt. Så kører jeg til hjemzonen. Jeg kører over tanker først, inden jeg kører til hjemzonen. Og så ses vi senere. Moin så længe, mand. Alt skal gå op i brændstof i dag, det kan jeg lige sige jer. Jeg har fået min pause ud. Da jeg fik min pause ud, så fulgte der sgu noget med i kølvandet. Skal vi se, hvad vi gør her? Det er drive. Jamen, jeg sidder konstant og kigger efter min gearstang, og så leder lidt efter koblingen også, kan jeg mærke. Jeg fik min pause ud, og i bunden af pausen, der ligger der en tur, der siger, at jeg skal være over på Fysen her i byen klokken 11:01, men jeg bliver først færdig klokken 12 med min pause. Så jeg forstår ikke lige, hvordan fanden de har regnet den ud. Det må jeg sgu aldrig tilstå. Det giver ikke mening for mig. Det tager sgu mere end 1 minut, hvis der er trafik heroppe, og det tager mere end 1 minut. Nej, det kan jeg slet ikke, det kan slet ikke forestille mig. Jeg aner ikke lige, hvordan de regner tingene ud, men det skal heller ikke blande mig i. Jeg skal bare køre det, og så skal jeg bare være glad for, at jeg får lov til at køre det. Og så skal jeg bare det, og så kører vi det bare. Men der er eddermame møgvarmt herinde. 29 grader kun. Jeg har kun 29 og 35 i går. No bad is, no bad is. Når jeg har kørt den her tur her, som jeg går ud fra, går til Haverslev eller et eller andet i den stil, eller så går den totalt lokalt, og så skal jeg til Haverslev bagefter. Eller så skal jeg faktisk over til Suldrup, hvor jeg har mine pensionister over. Så dem skal jeg lige over og hente. Jeg får hentet den her kunde, og så må vi se, hvordan den skal hen. Vi ses senere. Nu er jeg så lidt i tvivl om, hvad personen stillede spørgsmål til. Det var det, jeg besvarede i morges. En person, der havde skrevet ind på min... Og jeg skal nok få poppet det navn ind et eller andet sted. Her. Godt. Ja, bare nu kom du, så sagde den hurtigt, så tænkte jeg, så skal jeg fandme ikke ud foran den. Brugskasse. Fordi jeg har siddet og tænkt over det her spørgsmål her. Kan du ikke tegne en skitse over, hvordan man skifter gear? Fordi du kan nemlig også springe gear over. Du kan også tage en automatgear og skifte gear opad og skifte gear nedad. Spørgsmålet er bare, hvor dine muligheder sidder henne. Der er nogle af de her drive, hvad den hedder? Den hedder drive, neutral, P og reverse. Og dem kan du også skifte gear i. Der skal du bare skubbe den over til siden, hvis du trækker den helt ned. Eller mens den er i drive, så kan du også skubbe den til siden. Så du er ikke tvunget til at køre, som en automatgear gerne vil. Du kan også, når du sidder i en som den her for eksempel, der kan du også lindre eller slippe på foden. Hvis du slipper på foden, så registrerer den, hov, du har ikke brug for så mange omdrejninger. Jeg skifter lige gear ned for dig. Og du kan også kick down, så det vil sige, at du trykker den ned i bund,
men du trykker den mere. Fordi der er lige sådan en knap eller et eller andet, du kan trykke ned. Så ved den, nu skal jeg virkelig på arbejde. Nu skal jeg overhale. Nu skal jeg accelerere. Nu er det nu. Bang! Afsted med os. Så hvis du har sådan en automatgear, og du har prøvet at køre i det her, hvad hedder det, spark den til bunden. Men ikke sparket hårdt, fordi en speed er jo normalt ikke nødvendigvis en af de hårdeste en at træde på i forhold til en kobling. Eller bremsen, når den bruger ABS'en, så skubber den jo tilbage. Så hvis du endelig har sådan en automatgearet en, og du skal overhale en dag, så prøv lige at sparke den helt i bunden, og så se, hvad der så sker. Fordi altså sådan en køretøj her, det kan sgu godt flytte sig. Jeg har bare ikke lyst til at gøre det, fordi jeg forsøger at lave besparelse i mit brændstof, jo. Så det er ikke super smart. Der er også, der er også nogle af dem, hvor du kan løfte foden helt op, og så træde foden ned igen, så har du også skiftet gear. Det er meget, meget forskelligt, hvad køretøj du er i, og hvordan de har lavet det. Jeg bliver sådan lidt i tvivl faktisk, om det er en, der forsøger at tage alvorligt tis på mig, eller om det er faktisk en, der sådan helt seriøst mener det. Kan du ikke lige lave en skitse over, hvordan du skifter gear? Fordi du kan også springe gear over, som jeg sagde tidligere. Du kan gå, og det har jeg gjort meget i, gået fra 4. til 6. Og det er så der, hvor de her brummen og summen og kassen vibrerer, og bilen vibrerer, fordi den er den sejtrækker, og den virkelig kommer på arbejde, ikke? Men du sparer stadigvæk brændstof, fordi du er så langt ned i omdrejninger. I stedet for, at du skal igennem to gange det samme omdrejninger, så springer du simpelthen en omgang over ved at gå fra 4. til 6. Hvis du har 6. gear, du kender dit køretøj ordentligt, og ikke er på en opadgående bakke, så kan du ikke gå fra 1. til 3. til 5. Men hvis du er på lige udstrækning, kan du højst sandsynligt godt gå fra 1. til 3. til 5. Der er også nogen, der går fra 1. til 2. til 3. til 5. Og igen, så er du sparet gear. Du kan også gå fra 1. til 2. til 4. til 5. Der er masser af muligheder for at spare brændstof, hvis du vil, og hvis du tænker over det. Det er helt åndssvagt. Men det er bare synd, fordi der er for lidt, der gider at gøre det og tænke over det. Fordi de kører med hovedet et vist sted hen, hvor solen ikke skinner. De har ikke fokus på det, de laver. De sidder med snuden i mobiltelefonen, radioen, ryger, holder øje med andre og alt muligt andet. Ikke? Nu har jeg endelig fået et køretøj, hvor det er sjovt at gøre det i, fordi jeg kan se en forandring, når jeg kommer, hvordan jeg kører. Den startede på 11 et eller andet i morges, og så gik jeg i panik, fordi jeg troede, den skulle op. Altså. Jeg var sådan helt, ja, den 11, mega fedt. Der var så lidt dummere end de fleste, fordi jeg ikke har kørt det der før. Og så var jeg kom til at tænke på, nå ja, det er liter, færre liter, bedre kørsel. Småkage. Han liker vel lige inde på Facebook, det blev jeg sgu nødt til, for det har også været nogle tid siden. Jeg har siddet og lavet nogle tommel op en gang med, hvor jeg sidder og tænkte, hvorfor likede du den ikke inde på Facebook, i stedet for bare at kaste en tommel op midt i det hele? Det var mærkværdigt. Det ligner ikke dig, Brian. Kan du lade være med det? For eksempel lige nu, der står den på 9.6. Den har vi lige været op på 9.7, da jeg kørte med hende. Og nu er den nede på 9.6 igen. Og nu skal jeg ud over at køre pensionister. Vi plejer som regel at tulle hjem. Så tænker jeg, at der er en stor sandsynlighed for, at jeg har modvind. Det er sgu et godt spørgsmål. Men der er en god sandsynlighed for, at jeg kan score mig noget retur på det brændstof der. Altså, at jeg måske kan komme længere ned, fordi der er nogle bakker, vi kan rulle ned af, og der er nogle steder. Ja, det var nok mest på vej herover, fordi der havde vi næsten 2,5 kilometer, hvor vi kunne rulle. Bare i et stræk, og så rulle hele vejen ned af Rebild Bakker. Altså hvis man ved, hvad man gør, og hvor man gør det henne, og tænker sig bare lidt om, så kan du altså rulle meget faktisk. Og lige nu der ruller jeg. Motoren arbejder overhovedet ikke. Så arbejder motoren igen, fordi jeg gerne vil hen til det her, før de der satans havefolk der. Men jeg vil hen og hente mine pensionister, og så ses vi igen senere. Jeg har ingen idé om, hvordan skemaet ser ud for i dag. Ingen overhovedet whatsoever. Og det her, det var også alt for aggressivt kørt, men det var fordi, der er de her slalomsfætre, nej, man, hvor man tænker, ej, jeg kan lige, hvis jeg lige, så kan jeg lige, hvis jeg lige, hold nu op med det pjat der. I booms! I booms! Vi ses senere, så kapere jeg lige her, bum, midt det hele, fylder hele vejbanen. Jeg har fået kørt mine pensionister, og jeg har fået en ny tur ud. Og det er en tur, vi har kørt før. En dreng over fra Astrup Skole. Så ham kører vi lige over henne, så får vi ham aufgesatzen, ja. Har jeg travlt? 13.35, 13 hvad? 13.35 skal jeg hente. 13.55 skal jeg sætte af. Så det kan godt være, det derfor, det samtidig ikke kan lade sig gøre. Lade sig gøre at få den presset ind imellem, hvis jeg er bare lidt bagefter. Den er helt vild, den blæser der, men der kommer bare ikke kold luft ud. Jeg har ikke fået skrevet en mail endnu. Jeg ved det godt. Jeg er en lømmel. Og jeg ruder stadigvæk efter gisteren. Det er mærkeligt, man, at ting de er lagt så meget ind i vaner. Da jeg kørte ned, de gange jeg kørte ned af bakker, tror jeg bare, da jeg sidder og rodet efter gearstangen, fordi at jeg vil bruge den som bremse, og den sidder altså anderledes i det her køretøj. Og jeg tror, motoren er ved at vende sig til, at vi gerne vil have den til at skifte omkring 1800. Ligger på 1800 lige nu.
Den bliver ved med at gå op mod 2.000. Jeg vil ikke have den op til 2.000. Stop det pace der. Kør 50 km i timen i nar. Så er der andre gange, der kan den godt se, at vi skal have et hurtigt skift. Så går den sådan første, anden, tredje gear, går den hurtigt igennem og er ikke engang op på 2.000 omdrejninger. Jeg forstår ikke den computer der, hvordan den arbejder, men det er også fuldstændig lige meget. Det skal jeg ikke sætte mig ind i. Det er der mennesker, der gør sådan noget. Eventuelle mekanikere, det ved jeg ikke, om de interesserer sig for den slags. Men jeg kører i hvert fald derover, og så ses vi senere, når jeg har sat ham med. Så skal vi over og hente en bitte fyr på jul. Jeg antager, jeg har ham i dag. Jeg antager stærkt, at jeg har ham. Er det over til hans mor? Han skal, det kan jeg faktisk ikke engang huske. Det kan jeg faktisk ikke engang huske, om det er. Det er nok. Prøv det egentlig. Det var far sidste gang. Jeg havde noget, jeg gerne ville sige til faren sidste gang. Så der var den helt op på 2.000. Nu er den på 1.800. Den burde skifte gear lige der. Yes. Gør det mig, ikke? Vi ses senere! Jeg mangler stadigvæk den fucking gearstang der, mand. Yep. Jeg er på farten igen. Jeg har lige været over og set den lange dreng af. Og nu er jeg på vej over efter den bitte fyr over på... Formoder jeg egentlig? Fordi... Nej, det er jeg sådan set ikke, kan jeg lige se her. Hvordan delen kan det lade sig gøre? Nå, så skal jeg ikke have ham i dag alligevel. Hvor fisen er det henne? Vækkerby. What? 92.40? Jeg er så meget på vej i den forkerte retning lige nu. Hvordan fanden kan jeg få den? 14.27. Hold da kæft, mand. Nå, jamen jeg skal ikke have den bedte fyr. Jeg skal have en fra Vækkerby i stedet for. Ingen egenbetaling eller noget som helst. Jeg vil bare gerne finde et sted, hvor jeg lige kan vende karetten, fordi... Så vidt jeg ved, så er det den anden retning. Fuck, hvordan fanden kan de finde på? Det er bare præcis den modsatte retning af, hvor jeg er på vej i. Altså, for helvede, mand. Sådan helt seriøst. Hvad fanden er der galt med de mennesker derinde? Man sender sgu da ikke en chauffør, der sidder 33 minutter væk til en tur, der ligger... Så er det sådan en lille lokaltur, og så skal jeg så helt herover igen. Jamen, det er jo fuldstændig hul i hovedet, mand. Og problemet er det, at min GPS er ikke god heri. Nu må vi se, om jeg kører den rigtige retning. Den peger nok den vej der. Så nu prøver vi. Så må jeg se, om jeg kan finde ud af det. Jeg lige så godt droppe det der med at spare brændstof. Det er jo ikke muligt i den her fucking branche, altså. Hvis jeg kører sådan, så jeg sparer brændstof, så kommer jeg for sent til alle mine ture. Det er 100! Men jeg kan i hvert fald sørge for, at den giver ned, før den rammer de 1.800. Der er ingen grund til at ligge højt i omdrejninger. Så kan jeg spare den del i hvert fald. Der er møg varmt derinde. Det hele er bare træls. Og jeg skal ikke have den bitte fyr i dag på jul. Det er faktisk lidt skuffet over. Så det siger, at han er højst sandsynlig på aflastning i dag. Nå, men så skal jeg over og køre noget andet lort i stedet for. Som ligger fucker, den der pokker i vold, mand. Lige igennem her. Ja tak. Og så den der derovre, ja. Og så vipper den der fremad. Det er simpelthen bare så træls, at man ikke har tingene i orden i sådan et lortet køretøj her. Hvorfor installerer de ikke noget fast hele vejen rundt? Jeg er da ligeglad. Altså, tingene skal bare være i orden, når man skal arbejde med dem. Man skal ikke have noget halvødelagt værktøj. Hvordan fuck skal... Kraft i helvede fuck, mand. Slut. Min GPS, den sidder dernede. Altså, den skal jo sidde heroppe, så jeg kan holde øje med trafikken, mand. Der er ingen mobilholder eller noget som helst installeret. Hvorfor fuck er der ikke installeret sådan noget? Der har sgu da været en anden chauffør, der har brugt det her. Hvordan fanden har han gjort det? Jamen, han har det hele i hovedet. Ja, fuck ham så. Installer lort alligevel. Nu bliver der brugt brændstof. Nu er jeg galt. Nu er jeg irriteret. Nu skal der køre stærkt, fordi jeg er bagefter. Ja, det er jeg måske egentlig ikke. Den sagde 27, skulle hun hentes. Var det ikke det, den sagde? Og jeg vil være derovre. Det tager 33 minutter, den 56. Jeg skal ikke. Og nu skal vi den vej der. Lige før, så synes jeg, vi skal den vej der. 33 minutter herfra. Det er kraftedeme langt væk, mand. Og det er tom kørsel. Så bliver bare sendt tom lang pokker i vold i stedet for. Fucking lot fuck! Og sådan her. Vi ses senere. Så kører jeg lige over hen til den her lortetur her. Som jeg åbenbart bare får lortet meget besked på. Jeg skal lortet meget lort med lort. Fuck, jeg er træt af det, mand. Ikke bare det, at jeg ikke skal hen med det fyr. Fordi han er pisse sød og hyggelig. Men kraftig helvede fuck også, fordi jeg skal så langt. En halv times kørsel. Der er jo hul i hovederne på nogle mennesker, når de sender en tom så langt væk. Kraftedeme ikke passer. Jeg er den billigste af dem, mand. Jamen, det giver ikke mening. Det giver ikke mening. Ja, Kar, det var da jeg forestillede dig, at det kunne gå langsommere, frøken Lille. Tydeligvis ikke. Det glemte jeg at få tjekket fortovet, inden jeg kørte. Men så har jeg nok fundet ud af det, at jeg blokerede hele vejen. Helvede også, bror. Det er en Mustang. Jeg fik hentet hende der, og jeg fik kørt hende der. Hun skulle simpelthen ned til Skørp. Penge Støvring. Støvringstation. Ja, lige præcis. Der skulle hun ned. Hun boede så ude i kanten af Rebild Kommune og boede tæt på Nibe. Altså meget tæt på Vækkerby. Men hun boede ikke i Vækkerby. Hun boede faktisk rigtig langt ude på landet. En lille kilometer grusvej, og så var hun bare sindssygt behagelig og sindssygt snaksalig. Det gør jo så hele turen så meget nemmere at køre, når man nu et eller andet sted har sådan Når man nu har den her sindssyge frustration over, at man skal så langt væk, tom, og ikke have noget som helst
med fra A til B og så videre. Hvorfor helvede blinker du ikke noget før, din idiot? Så kunne jeg gøre det, mand. Den der cykel der, han var da dum. Han var en ballade, mand. Jeg ved selv, hvordan bil ikke har set der, ikke også? Hvor helvede, mand. Nå, cykelrytter. Nu skal de sætte den ind bare frem med, og de har bare styr pisset lige indtil de siger smok her, og så ligger de hen over en køler, så er det ikke fedt ved dem. Trods jeg gav den noget saft ud af, så ligger jeg stadigvæk på 9,7. Det er sgu godt gået, Brian. Tak skal du have. Jeg var op til storskolen for at hente dem, de der unger der. Og jeg må sgu egentlig sige, det var faktisk en hyggelig tur. Jeg var faktisk lidt chokket over den der mega frustration, jeg havde med mig. Den forsvandt bare, da hun trådte ind. Altså den, hvad hedder det, den ting hun havde, altså det hun slæbte, altså hvad hedder sådan noget? Hendes personlighed. Hun havde en rigtig rar personlighed, tror jeg det hedder. En aura, karma, et eller andet noget. Hun var bare behagelig ved nærheden af. Og så skulle hun ned og vælte Aarhus, min hjemstavn. Så det synes jeg bare, det var mega fedt. Så bad jeg om at drikke lige en ordentlig en i kæb i øret, og så hils fra mig. Det var ganske hyggeligt at have hende med, og hun var snaksalig, og det var så fint. Vi tager op og henter skolebørn, og så tager vi og kører hjem, og så holder vi weekend. Der er karneval den her fredag. Jeg ved godt, når du har set den her, så er det tirsdag, og så sidder du og tænker, ej, den vil jeg. Det er ikke drukfesten. Det er først næste weekend, så bare roligt. Du kan stadig nå at drikke dig fuld til karneval. Jeg vil bare sige, at det her, det der, hvor jeg tænker, når jeg tænker karneval, ikke, så tænker jeg brasilianer. Bling bling og blære og fantastiske farver og rystende kadaver, skulle jeg til at sige, rystende kroppe. Kropper, der ryster derudad, og alt bling bling og glitter og farver, ja, alle regnbuens farver, ikke? Og det er ikke fordi, det har noget med de der hetero, læpper og bøsser og alt det der. Det er ikke den regnbue, jeg snakker om. Jeg snakker om regnbuen og farver. Jeg snakker ikke om, at de har tilsnuset, så den for den har de ikke lov til. Så det vil sige sig, at dengang jeg var barn og tegnede med regnbue hen over et hus, vil det så sige sig, så bum, så støtter jeg automatisk den her regnbue enhedseffekt-agtig eller andet. Jeg ved ikke. Jeg bliver sgu bare lidt. Så hvis børn de tegner regnbuer hen over ting nu, åh, det er læbe og det er bøsse og arrangement. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder. Engagement. Nå, vil du lige have været der? Nå, det kunne du sikkert godt. Det tror jeg sgu godt, du kunne. Jeg har kun storskolen og så et lille hus. Så det er ikke voldsomt meget. Det bliver nok en nem omgang, tænker jeg. Vi ses senere, når børnene de er samlet op. Og afgiv satsen, ja. Hold op. Der er en helt harlig klub deromme bagved. Det er jo utroligt, de ikke kører hurtigt. Det kan være, det er den gamle generation. P.S. Hende der fruen der, hun var 40. Hun lignede ikke 40. Ikke i nærheden af 40. Trods at hun havde børn og mand og alt muligt. Der var ingen grå hår, der var ingen bekymringsrynke. Hun var bare helt glat som sild, en ål, en et eller andet. Så kigger jeg mig selv i spejlet og tænker, hvad har jeg haft af bekymringer i mit liv? Jeg ved det ikke, men der er der. Dammit! Jeg har jo sagt det, vi ses senere. Jeg har samlet børn op, og jeg har sat børn af, og det gik rigtig godt, lige indtil Yberfyrsten han ringer. Og spørger, Brian, har du Dimitri med? Nej, det tror jeg. Er der nogen her, der hedder Dimitri? Nej, det viser jeg ikke. Så du har glemt Dimitri? Ja, det. Han stod der ikke på mit vogløb. Ah, det tror du nok, han gjorde. Altså, da jeg sad og kiggede igennem og kiggede tider og sådan noget, jeg skal være klokken 5 minutter over, aller senest, over på den over i skoven, og jeg skal være 10 over på storskolen og 14 over helt ude i Langbordistan. Så kunne jeg ikke helt få det til at hænge sammen. Og jeg så ikke nogen, der hed Dimitri der, sagde jeg så til ham. Så siger han så, ja, det kan sgu godt være, du ikke er det, Brian, men det der, det er fandme ikke ondt. Jeg tog Sille, så kørte jeg med Sille, så bum. Så siger han, Brian, jeg sendte dig en mail her for et stykke tid siden, og jeg tror, jeg kiggede den mail igennem. Jeg mindes, jeg kiggede den mail. Jeg synes, jeg så den mail, og jeg synes, jeg sad og bladrede den igennem og tænkte, det var da underligt. Hvorfor er det lige, at jeg skal sidde og glo mails igennem, som ikke har nogen forandring i sig? Jeg havde trykket mig ind på den, jeg havde loadet den op, og jeg havde siddet og kigget igennem. Børn, yes, okay, mandag, tirsdag, onsdag. Og så stoppede jeg. Fordi så tænkte jeg, det kan simpelthen ikke passe. Hvorfor skal jeg have sådan en mail der om forandring, når der ikke er nogen forandring? Så jeg sad og blev sådan lidt surmulagtig. Hvis jeg nu havde set den der forpulede mail til ende, så havde jeg også lagt mærke til, at jeg ville have mistet en dreng i dag. Eller mistet en dreng, eller hvad man nu kalder det. Han stod helt nede. Jeg har ham ikke om morgenen, jeg har ham ikke på noget andet tidspunkt. Jeg har ham bare med hjem om fredag fra dags dato. Bip, hvor jeg da er træt af sådan noget bøllemis, mand. Det var ikke noget, jeg kunne registrere sidste fredag, fordi der havde jeg fri. Og der havde børnene fri, så det kom helt naturligt. Der var ingen børn, der skulle køres. Så var det at hive i håndbremsen
U-vendinger og så retur. Jeg havde lige akkurat fået sat en dreng af, og det passede med, at det var ham, der gjorde, at vi skulle køre den lange vej omkring. Så da jeg ikke havde ham længere, så var det bare direkte ud til Rold, og så bare ind over til Stenild, og så var jeg så var der weekend. Så det var fint med mig. Jeg, som sagt, hader lidt de mails der, hvor der ikke rigtig sker nogen forandring i, og det er ikke til at se forandringen. Og slet ikke, når du får en hel uges skema med børn og pensionister og med skoleture, faste ture og hvad dertil hører. Ikke? Du får alt, og det er sådan en 4-5 A4 sider på langs. Og så sidder du og tænker, ja, hvad skal jeg da med det skidt der? Det er ligesom om, jeg synes ikke, jeg bliver klogere eller rigere af det. Jeg så blevet, hvis jeg var, jeg gik den aller sidste tur om fredagen igennem. Så var jeg blevet klogere. Så der stod en dreng, der var en ny gammel. Kørte med ham før, men kun om tirsdag og om torsdag. Og han var en af dem der bare aldrig nogensinde stillede op. Så jeg kørte forgæves hver eneste gang, jeg skulle hente ham. Og han havde sin egen tid kl. 10, og der skulle han være i skole. Så ham håber, at han har forandret sig. Jeg håber, at han er blevet bedre. Der greb jeg efter gearstangen, for den var der ikke. Ej, det er jo mærkeligt, at jeg sad og blev ved med at gribe efter den skide gearstang, når den ikke er der. 11. Pølsevognen er der sgu stadigvæk. Og der står bare to pølser hængende ud ved fodrebrættet. Det er lige pokkers. Jeg har ikke så meget andet at tilføje end at ønske mig selv en smadret god weekend. En forlænget en af slagsen. Gud. Skal ikke op mandag, den kommer først op tirsdag. Det er kedeligt. Men sådan er livet. Når vi er fri og heldige dag og alt muligt andet, så er det bare ærgerligt. Life sucks, man. Life sucks. See you on the flip side. On the flip side. Nu skal jeg lige se, om jeg ikke kan wear eller tøj. Jeg kan wear eller jeg kan godt wear. Jeg har ikke fået skrevet en mail til bossman endnu, om at AC'en ikke virker. Jeg har ikke fået skrevet den sammen endnu. Det kan godt være, at jeg lige skulle gå ind og skrive den samtidig, når nu sidder her og bliver galt lige om lidt. Om ikke så lang tid. Om ikke så lang tid bliver jeg helt vildt. Bare fordi jeg kan. Bare fordi jeg er mærkelig over benen. Vi slutter af på 9,7, trods at jeg har været op og nede i hastighed og tempo og kørt. Jeg har faktisk kørt rådden, dengang jeg skulle ind der med fyrene. Fordi det frustrerede mig et eller andet sted. Og det er min egen fejl. Det er min egen frustration, at jeg bliver gal over. Og det er så dusk et eller andet sted. Der er kun en at pege fingre af. Det er mig. Ja, så er der bollemis. Så jeg bliver frustrationsagtig, og så havner jeg op bag en bus, hvor jeg sidder og tænker, hvis den bus ikke havde været der, så har jeg kørt 80. Men bussen ude på små, smalle veje, der kører de omkring 60, 65, 70 cirka. Hvilket så gør, at min den kommer ned fra 9,8 til 9,7. Men der skal eddermame tænkes over, hvordan man kører. Hvordan gearne ligger. Hvad er jeg på vej nedad? Er jeg på vej opad? Hvor er jeg henad? Og hvad er landskabet? Og du skal virkelig, virkelig have øjnene med dig. Og du skal virkelig være på i det, du laver. Der hjælper det sgu ikke noget at sidde. Fordi den render ret hurtigt opad. Ret hurtigt. Det der med at få den nedad, den er langt langsomt til. Så hvis man smider den i 4-5. gear ned ad en bak og bruger motorbremsen, så bliver den glad. Og så er den okay til at løbe nedad. Kom an på, hvor lang bakken er. Jeg er gået fra 7 til 6 på 3 bakker i dag, tror jeg. Men det er lidt sjovt at kan sidde og følge med. Det er jeg sgu. Og jeg tror også, jeg har fået motoren tilvendt, at jeg gerne vil køre lave omdrejninger. Jeg er ikke sikker på, at den er fanget endnu. Den er stadigvæk sådan lidt handikøret. En vinduesvisker, der ikke er automatisk. Fedt. Men derimod, så har den afstandsmåling i, så den fortæller, at du er for tæt på den anden bil. Så tænker jeg, hvad så? Så kan den bil flytte sig. Hvad man lægger tulle med en mega træls hastighed, ikke? Så må vi lige se, om Yberfyrsten er stjålende fuldstændig, eller om han der har lukket den. Nej, han er. Så lukker vi den der. Bum, bum. Og så er der weekend. 4.052 kroner og 18 øre. Så skal den bare på lydløs, og så skal jeg ind og holde weekend. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Og tusind tak, fordi at du er en af dem der, bare er helt vildt frisk på at holde dem munter. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide at være glad, jeg kan godt lide, men jeg kan dagen i mig åbenbart godt lide at være frustreret og irriteret og sur og galt og alt muligt, what the babe. Det havde jeg heller ikke regnet med, det kommer også lidt som chok for mig. Ja. Mit navn er Brian, og tusind tak fordi du kiggede ind. Det her det var den danske brumbas. Hold den munter. Hold den flyvende. Vi ses. Moin!